Ved du, at du har ret til hjælp, hvis du har brug for det? I en 8. klasse som den her, kan der være 5, der har prøvet at blive slået af deres forældre. 5, der har prøvet at skade sig selv. 4, hvis forældre drikker for meget. Så noget er der ingen børn eller unge, der skal stå alene med. Er der noget i din hverdag, som gør, at du har det dårligt? Så er det virkelig godt at tale med din familie, eller din lærer, eller din træner, eller en anden voksen, som du stoler på. Men hvis du ikke føler, at du kan det, så er der voksne i din kommune, som arbejder med at finde ud af, hvad børn og unge som dig har brug for. Voksne, som skal lytte til dig, og som du kan ringe eller skrive til. Alle børn og unge har rettigheder, og ret til at få hjælp, hvis de har brug for det. Hvis du, eller en du kender, har brug for hjælp, så gå ind på din side og find en, du kan tale med.